Hej sammen. Velkommen til Zombies i Las Vegas. Mig og står mod hinanden. 2, 1, begin. Oh shit. Fuck, du skræmmer livet af mig, Storm. You ready to die? Bitch, please. Lad mig lige komme ud. Kom væk, jeg har ikke lyst. Jeg reloader lige så. Shit! Gå væk, Storm. No grenades, please. Kom her, din lille lort. Så kom her, din lille lort. Du bare komme herhen. Okay. Nej, kom nu væk, kom nu. Yes! Fuck, det var tæt på det der. Oh shit! Jeg er klar. Okay, vi har 3 her. Der er 3 med, der er 3 med. 3, 2, 1. Ej, fuck, så er jeg zombie. Den nakker der bare. Nej, du gør ikke. Fordi jeg skylder mig bare væk. Jeg kan se dig på kortet. To, sådan. Storm, hvor fanden er du? Ja, der er 2, der er zombier. Fuck, hvor er det klamt. Yeah. Kill you. Shit. Yeah, hvor er du? Jeg er ved. Hvem er zombie? Storm! Det ved jeg ikke. Du er zombie. Nej, nej. Boom! Hvad sker, Storm? Pis! Jeg skulle lige til at tage mit Desert frem, og så dræber du mig. Hvor bliver han af? Han er herovre, han er herovre! Er han hos dig? Er han hos dig? Det var bare dig. Hvor fanden er han henne? Hvis du måske deler os, dude. Okay. Ronald McDonald. Vi ser McDonald's, hvis han er her. Hvad? Vi ser McDonald's, hvis han er her. Hvor fanden er han henne? Er han camper eller sådan noget? Dude. Ved du, hvor han er? Nope. Hvor fanden er det lille svin? Jeg aner ikke, hvor fuck han er. Han er mega irriterende. Han gemmer sig. Tror du ikke? Selvfølgelig gør han det.
Du. Ja. McDonald's. McDonald's! Yes! Seven, six, five, four, three, two, one. The zombies will be back. Nej, vel? Er du zombie? Ja. Are you serious? Ja. Zombie, så... Så må jeg være Maleficent. Fuck, jeg kan se på kortet, det der er det bedste ved det. Jeg ses på kortet. Ja. Jeg lige fuck af med det. Jeg står om jeg kommer efter dig nu. Du skrider, du gør. Jeg mener det, du fucking skrider. Åh, jeg vidste ikke, du var der. Du kigger os væk, så kigger jeg bare tag på dig. Hvorfor stod du? Er du okay? Fuck, han fik et chok. Gjorde han? McDonald's. Der er en til, dude. Der er 4. Jeg tror han er skide bange. Simple rift of me. You will die Ja, for er du ikke også bange, dude? Jeg ville sgu da være bange, hvis der var 3 zombier efter mig. Ja, det vil jeg sgu egentlig også. Har du fundet ham? Nej. Fuck, man kan breakdance. Breakdance. Hvordan? Prøv lige at holde musen nede, hvor du slår på. Bare hold den nede. Der breakdancer han. Up. Hi to you. Look at me. I'm dancing. Dow. Hvor fanden er den? Hvor fanden er den? Nu skal han bare støge, han skal. Jeg går den anden vej. Ja. McDonald's! McDonald's. Jeg synes, jeg så ham. Hvor fanden? Jeg kan ikke lide... Hvor fanden er han henne? What? Hvad skete der? Nå, tiden gik. Out of time. Fuck, hvor det nederen. Hvor var nederen? Fordi vi skulle have vundet. Som de har nævnt. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. The zombies will be back. Storm. Hvad? Det er dig og zombie. Nej, det er ikke. Jo, det er. Nej, det er ikke. Jo. Nej, det er ikke. Theo, er du zombie? Det er du fucking zombie. Jeg er sammen med min... Jeg er deroppe ved de der trapper, hvis du spørger. Jeg ved ikke, hvor du er. Ind og tag ham! Nej! Fucking skrid. Reload, motherfucker. Reload. Jeg skal... I am a fucking good. Nu er det bare 3 zombier sammen. Jeg er sådan god. McDonald's. The zombie is gonna be back. Oh, so bad.
Zombier, vi må holde sammen. Hvor fanden er han henne? For det er sådan, at vi vinder. Vi må finde ham. Vi har kun 1 minut for helvede. Hvad? Vi har kun 1 minut. Han lugter af røvsved. Jeg tror jeg kan høre ham. Dude, jeg tror han er her et sted. Kom over til. Hvem dræbte ham? Det var i hvert fald ikke mig. Han er lige ved. Awesome. Yes, get me away from this shit. 4, 3, 2, 1. The zombies will be back. Er du zombie? Nej, vores ven. Du så bliver lige stående. Dude, stå stille. Du kan se mig på kortet, jeg er den blå. Ja. Okay, så jeg går lige hen til dig. Dude! Okay, du står stille. Er det dig? Er det dig? Ja. Jeg hopper nu. Okay. Kom. Vi skal finde den her motherfucker. Og vi skal holde sammen. Og så bagefter så... Fuck, men du ville det der. Du gjorde det med vilje. Du gik fucking ind i ham med vilje. Er det ikke rigtigt, Theo? 10, 9, 8, Det var faktisk ikke med vilje, jeg skulle dø. Jeg tror bare, at man kunne sigte bedre, hvis man var tættere på ham. 3, 2, Jeg tror, jeg bliver zombie. Åh, hvor er jeg god. Zombie. Hvor er du? Op på de der fucking ledninger. Dude. Hvor er du? Den der, den kan jeg høre. Sgu ærligt talt lige lidt klam. Du, I to er deroppe! You are dead. No, please. Er du klar? Please get away. Du skal være klar, dude. Gider du godt fuck af? Er du klar? Nej, jeg er ikke. Hvordan kommer man derop? Fortæl, hvordan man kommer op. SOS. Stop! Var det creepy? Nu skal jeg finde ham der den anden igen. Random. Lol. Nej. Hvad? 10, 9, 8, Jeg kommer, dude. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have been enslaved by the zombies. Du er ikke zombie. Du er zombie, er du ikke? Nej, det er ham den anden. Hold kæft, hvor er du klam. Dude, jeg var faktisk ved siden af ham, mens han blev til zombie, og så er det bare, fuck, hvad shit, og så dør jeg. Og hvor er du?
Dør du? Jeg har ikke lyst til at spille det her. Vi skal spille. Socio. Det er en 20 sub special. Kom nu for helvede. 20 sub. 7, Ja. 6, 5, 4, 3, 2, 1. The zombies will be back. Du er zombie, du er. Get me away, get me away. Nej, men klap dig. Jeg har ikke lyst til det her, men Socio. jeg kæmper det klap. Det er bare væk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1. The zombies will be back. Er du zombie? Nej, er du? Dude, jeg kommer over til dig nu. Det er mig, der skyder. Hey. Er det dig, der... Ja, det er mig. Er det dig, der kaster en granat? Ja, det er. Og så lever han. Jubi! Det var dig mod mig, eller hvad? Kan jeg på? Det kan jeg ikke lide. Ja, jeg ved ikke. 9, 8, 7, 6, Det er dig, der bliver zombie, dude. 4, Ej, det er dig. 3, 2, 1. Ej, det er mig. Shit! Fuck! Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. The zombies will be back. Surprise, motherfucker! Hvorfor gjorde jeg det? Kom, det er da dumt. Nu kan jeg i hvert fald reload. Ja, det tænkte jeg faktisk ikke på. Gjorde jeg vel? Let me suck your blood. Jeg reloader bare imens. Ej, jeg gider altså ikke at spille mere. Jo, vi spiller lige til 10. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Det er mig og zombie. 1. Ja. We have been enslaved by the zombies. Hvorfor? Where are you? Jeg er taget. Er du? Nej. Det er jeg forresten ikke. Jeg har lige fået ud af, at det er jeg ikke.
Shit. Gå nu væk. Hej, dude. Vi spiller til 10. Sidste runde. Are you fucking kidding me? Så skulle jeg ikke gå hen mod dig, jo. Jeg er ude på de der ledninger der. Som jeg ikke ved, hvorhen er. Du er lige gået forbi den, kan jeg så fortælle dig. Hvorhenne? Jeg kan til fucking view up her. Hvad? På Hvorhen? ledningerne, siger jeg. Hvor? Got Skal- spotlight on you, bitch. Hvad betyder spotlight? Betyder alt muligt. Okay. Storm. Mhm. Hej. Vil du komme og lege med mig? Nej! Jeg er nemlig fri i aften. Jeg har min mor og far, de er ude at shoppe. Så vi kan rigtig lege sammen. Tak fordi I så med i den her video. Jeg håber I kunne lide den her zombie part 2. Og vi ses i næste video. Hej.